mennesker, børn, voksne, ældre, på fællesarealerne rigtig meget af tiden. Så udgangspunktet siger, hvor er det, vi ser det henne. Og det vi er meget enige om, det er, at det gælder om, at man naturligt går derhen. Vi vil presse folk sammen til de funktioner, der kan være. Legepladser, rigtig gerne med bemandet, som kan sætte bemandet legeplads, der kan sætte aktiviteter i gang. Der kan være en sporvogn og transport, offentlig transport eller en bus, som svæver hen meget stille og roligt. Attraktiv for hunde, fordi hunde har altid typisk en voksen med, eller meget ofte en voksen med, mulighed for at gøre nogle billige indkøb, sådan, så det ikke er et alternativ. Altså, det vil sige, det vil vi gerne, vi vil spare lidt penge. Så det skal være klart subsidieret, vi skal ikke betale nogen for at sælge det, vi skal ikke betale husleje. Og hvis der er noget vand, man kan kigge på, så er det også rigtig godt. Og så snakker vi også om, at man kan gøre et eller andet ved transporten, altså måske lukke nogle veje af og få folk ind i området på en anden måde, man kan gøre nu, hvor man kører direkte ind til sin bolig. Gør det ikke?